skal vi teste humlen. Og det gør vi jo ved at lave et fuldstændig identisk bryg, og så tilsætte forskellige humler i sidste del af bryggeprocessen. Så det er smaget, I tester på? Så det er simpelthen selve aroma-delen af humlesmagen. Humlen bliver brugt både til at koge med, som det der hedder bitterhumle, og så bliver den brugt som aroma. Men du siger, at de her flasker er ikke fejl ud til salg? Nej. De skal ligge et år med det? Nej, ikke et år. Nej, de ligger i... Altså i princippet skal de ligge i 5 uger, men det er sådan lidt temperamentsag, hvor længe vil den ligge. Så hvad er det, I lige skulle have en smagsprøve, hvordan det smager, når det er helt frisk og ikke er eftergadet på flaske? Så der er ikke så meget bøvs i. Det lyder dejligt. Men, Altså ret uklart, det er sådan noget andet. Det er sgu dejligt. Men det smager meget godt. Ja, for fanden. Og så kommer der kulsyre i, og det betyder ret meget for smagen. Det betyder simpelthen, at du får en syrekomponent i smagen, som gør, at det bliver en mere spændstig mundoplevelse. Ja. Men derudover sker der en masse ting, som er sådan noget biokemi, ikke? Så sker der en lagring, eller hvad hedder det, en grundfældelse af gæren. Så det bliver klarere øl, ikke? Tryk på det. Det er svært for. Det lyder da meget godt. Skål. skål. Den skål også. Ja. Fantastisk. Det kan vi da godt være bekendt. Ja, nu har vi jo stået her og smagt på de herlige dråber, som Per Køster laver her på sin gård i dette kæmpe store værksted, hvor alting foregår maskinelt, som det jo tydeligt fremgår. Per, hvad nu også stakkels mennesker? Hvordan skal vi nu få fat i dit herlige øl? Fordi har du det ude i butikkerne, eller hvordan er det med det? Nej, ikke endnu. Altså kom her, besøg vores gård, besøg vores julemarked næste weekend. Og der står alt øllet på hylderne. Der kan man vælge mellem forskellige bryg, som er lavet i efteråret. Noget af det er decideret juleøl, sådan fyldigt og sødligt, og andet. Altså den her er en mere klar, ikke pilsner, men heller ikke aleagtig, men alligevel et eller andet i den stil. De er alle sammen noget rigtig specielt, noget særligt. Mit øl. Det ser vi frem til. Og glædelig jul.